Hvad går det ud på? Så kører den. Hvad står Rasmus? Jamen det var noget med Gylling Mølle Nisseprøve. 24 timer. 24 timer i Mølle. I december måned. Og hvad så når man skal på toilettet? 5 minutter i hver time må du forlade området. Okay, og hvad med, hvordan ser man ud? Udklædt som en mand. Okay, og så hvad bliver man så bagefter? Så bliver du æresnisse af nogen. Okay. Hvornår er første prøve? Til næste december. Der er lang tid til. Kan man ikke tage den i januar? Altså nisser er der jo sådan set hele året. Kan vi tage den i januar? Nu er bestyrelsen finde det. Der sker jo ikke så meget i januar, så hvorfor ikke? Har vi ikke lys, så vi kan se, om Forslaget er, at første nisseprøve foregår i januar måned. Interesserede kan melde sig på gyllingmoelle.com. Vi ses. de har også tryllekunstner.